Ja. Velkommen til musikvideoen, instruktionsvideoen i vores serie. Vi har lige lavet en med guitarist Torben Skrald. Jeg vil nu prøve at guide dig igennem Pelles univers af musikalske krampetrækninger. Pelle, som er meget kendt for en meget, meget distinkt trommestil. Man kan altid høre det på de plader, hvis han nogensinde har medvirket på nogen. Hvis han nogensinde havde medvirket på nogle plader, så ville man nok kunne høre det. Og I vil nok kunne genkende ham lige så snart I møder ham et eller andet sted senere hen. Jeg synes, Palle, at før jeg begynder at spørge dig om alt for meget, så vil jeg godt, synes jeg bare, at vi skulle høre dig spille noget. Ja, det har jeg rent faktisk. Jeg kan prøve at demonstrere en af dem. Sådan. En af dem, den kan man så gentage i fragmenter. Fragmenter? Det var, du mener ikke, det var et fragment, det her? Jo, man kan gentage den i fragmenter også. Det vil sige, med små ændringer. Ja. Jeg lægger mærke til den meget uren måde, du rammer trommerne på. Er det noget, som du gør med vilje? Det er det jo selvfølgelig, altså sådan en distingueret musiker som dig. Det giver ligesom en effekt, ja, til musikken. Ja, nu ramte du den jo overhovedet ikke. Se, grunden til, at jeg selv sidder og griner, det er fordi, at jeg snakkede med Palle her inden optagelsen, og han mener, at det er meget vigtigt at have en humoristisk indgang til musikken. Billy Cobham har jo været i din store... Det er meget vigtigt, ja. Idol, ikke også? Helt klart, ja. Og folk fra Anthrax og sådan nogle... det er meget vigtigt, at man har... forbillederne i orden, for at man skal forstå din meget specielle form for musik. Det er nemlig rigtigt. Ja. Jeg tænker på, har du nogen råd til folk, nybegynderen, som har lige købt et trommesæt og gerne vil leve af det her? Har du nogen råd til vedkommende med hensyn til fodpedalsteknik? Ja, jeg vil sige, at de skal starte med at stille pedalen op. Og når de så har stillet den op, så skal de slå på den, og så vil jeg sige, at man skal sætte sig rank i sædet. Og så skal man prøve ligesom at få foden stakket ud i sådan helt ud, hvor der begynder at komme krampe i benet. Ja. Og når man så kommer helt derud og krampe, så skal man sådan ligesom ryste. Så man hører sådan noget ret. Så skal man så... sådan ligesom putte noget mere på. Sådan rytmiske lag. Ja, putte den samme krampe. Men jeg har et godt råd omkring, hvordan man udvikler sin krampe. Ja. Jeg startede i sin tid med at stille mit gamle honer trommesæt op i et slagtehus. Ja. Stillede en gammel filmafspillerapparat, ja, op. Hørte noget meget uhyggelig musik og så nogle gamle splatterfilm. Ja. Og så sad jeg der, klædte mig totalt nøgen og sad i 3 graders frost. Og så spændte jeg alle mine muskler. Og det hjalp mig ligesom til at få min krampeteknik. Men jeg desværre så overdøde min tænder mig lidt, så jeg er nødt til at finde en anden façon at tage hue på og sådan noget. Ja. Man lærer ligesom at indrette teknik. Ja, det er meget vigtigt at tænke kreativt. Det er det, du... Det er meget vigtigt. Og så er der en anden sag også, hvis man skal være rigtig kendt, så er man nødt til at tiltage sig en attitude. Ja. For eksempel er der en, der er meget vigtig. Jeg mener, selvfølgelig skal man have langt hår, sådan her. Og så skal man gøre sådan her, hver gang der er pause i musikken. Altså... Ja. Rejse sig op og krydse dem her og... Stræk dig om. Ja, man må helst ikke se ansigtet. Nej, ja, det er rigtigt. Og så den anden sag, det er, at så vidt man kan komme til det i hver rytme, det er... Ja, det. Og så videre. Ja, det har du arbejdet meget på. Det har jeg øvet mig mest på. Sideløbende med øvning, eller? Nej, mest i stedet for, vil jeg sige. Det vil sige, at du mener egentlig, at det visuelle er mere vigtigt end det, du hører? Ja, det afgjort. Ja. Okay, synes du ikke, at vi skulle slutte med et... Med et lille triumf. Vi har et triumf. Freeform solo. Jo, det... Så nu vil jeg lige sætte hårdt op, fordi det er jo en videos. Ja, okay. Der skal man jo være lidt mere påklædt. Ja.
Kører bare.